Jeg skal gentage og filme det. No, okay. This is very strange. Hvad? Den er sjov. Hvad siger du? Den er sjov, den smalfilm. Jeg er ude fra, det er stumfilm, er det ikke? Jo. Godt, så vi kan snakke frit. Ja, det skulle jeg mene. Jeg har faktisk ikke prøvet at bruge den før. Hallo. Det er... Det siger, jeg skal have 40-års jubilæumsfilmen. Filmer du? Ja, men det er sådan smalfilmagtigt. Vi er jo ikke nået til stedet endnu. But you have, according to the internet, it should be as big as a 2 crown. Before it counts. Before, we don't go for internet, we go for beach leaves. It doesn't count. This was the foot. Jeg skal udfordre skæbnen. John, come out here and fight. Jeg tror også, det er 40 år. Jeg tror, det passer med. Ja, og det var, jeg tror også, det har været forår. Og sandsynligvis været det i februar og marts. Filmer han eller tager billeder? Det er sådan en smalfilmsting, så det bliver... Det er faktisk her. Det kan godt være. Ja, jeg tror faktisk, det er Jeg er ud, og så væltede jeg. Nej, du stod og kastede pinde ud, og så kom du til at kaste dig selv ud. Kastede jeg mig selv ud. Glem, du kan slippe på pind. Ja, og så, hvis du var nogen, der påstår, at du fik skubbet, ja, intet skubbet. Ja, det siger de. Ja, for Finn, han filmede jo. Han havde travlt med at filme alle. Men John, prøv lige at gå hen til kanten. Hvad siger du? Og redde dig. Så bør jeg tage noget vand i hovedet. Der er lige lidt vand i hovedet. Det ser fuldstændig ud. Du kan se din forne. Ja, han er på vej ud. Det kom lidt skævt. Ja, jeg var efter mig. 40-års jubilæum. Ja. Der ligger en cykel. Ja, to. Ja, så var det her, den kan jeg huske. Har du sendt en sms til din far? Nej, jeg må sende ham filmen. Jeg håber bare, det må. Ja, Det var mig lidt træt. Men vi skal til at vende.
Ja, men det var... Vi skal lige hen og kaste pinde i vandet. Jeg siger, du skal Jeg skal kaste lige pinde i kaste vandet. pinde i vandet. Der er den bro der også. Ja. Helt sikkert. It doesn't look like this. But I mean, you know, Rio Sec in Sardanha Uh-huh. is the same. It's completely dry. Yeah. And then once a year, it's Nej, det kommer ikke ud. 1 meter. Yeah, and then the So- winter. Ja. When it's raining, and it can get more than a meter. Aha. But it's so seldom, Mhm. so nobody would never ever imagine that we could Mhm. have water in this river. There's been a winter here with a Okay. lot of snow. Then when it starts melting,